i fortiden. Tankeoverføring og evnen til at flytte ting ved tankens kraft er også noget, som rumvæsenerne i Den knaldrøde zone af Jon Breinsgaard Toft kan. 3 unge varsles af disse aliens om, at det meste af menneskehedens rumflåde er sprængt i stykker af terrorister, og at planeten, som de stammer fra, måske vil hjælpe jorden. De 3 flyver med dem til deres regeringsby og må vandre gennem fremmedartet jungle på den fjerne planet. Det er spændende og letlæst science fiction. Der er hurtigt skift mellem fare og hygge, men Den knaldrøde zone handler mere om de sympatiske hovedpersoner, deres rumrejser, møder og masser af mad og drikke, end om egentlige luftslag. Lidt surt, at forlaget Mellemgård ikke har rettet i hundredvis af stavefejl og andre småfejl, men bogen holder, er ikke for lang og kan anbefales til nye science fiction læsere. Fra 1986 stammer en klassisk fantasyfilm, som nu endelig er kommet på DVD.